I dag er det den 19. maj 2017 på Sorø Privatskole. Og det er så i dag, at den årlige festival bliver holdt. I dag vil vi komme ind på, hvordan festivalens mad den bliver lavet, og hvor den stammer fra. Ved det vil vi lave nogle interviews med nogle forskellige folk, som der laver maden. Og vi klipper over til dem nu. Hej og velkommen. Mit navn er William, og jeg skal spørge et af de hårdarbejdende børn, der hedder Frederik, som har været med til at lave mad til os på skolen. Hej Frederik. Hej William. Hvordan går det? Det går fint. Nå, hvordan har den her dag været? Har den været hektisk? Ja, der har været pres på, vi har lavet virkelig meget mad. Ved I egentlig, hvor alt det her mad det kommer fra? Nej. Så I ved altså ikke, hvad det er, I sælger til de andre? Ej, det har de overordnet styr på, håber jeg. Det var godt. Glæder du dig til senere? Ja. Tror du maden, den er som den skal være? Ej, det håber jeg. Nu er jeg lidt hårdt for at få den til at blive helt perfekt. Vi glæder os især til at smage. Hej, må jeg godt snakke med dig? Filmer du det? Hvad hedder du? Jeg er Mikkel. Hej Mikkel. Hej Mikkel. Jeg vil lige stille dig nogle spørgsmål om maden her til festivalen. Ja, Er du spændt på maden? jeg er rigtig spændt på maden, og jeg glæder mig til at spise det, fordi jeg har hørt, at 7. klasserne arbejder rigtig hårdt for maden, så det glæder jeg mig til. Skal du spise alene, eller? Jeg skal spise sammen med familie, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det tror jeg bliver rigtig hyggeligt. Er det en tradition, eller? Ja, det er blevet en tradition hvert år, vi tager her, fordi det har været så hyggeligt gennem årene, så vi valgte, at vi gør det hvert år. Tak for at snakke med mig. Ja, tak fordi at, jeg må være med i interview. Ja. Hej, jeg står her med mesterkokken Nicole. Hej. Og i dag der vil jeg spørge hende og interviewe hende om, hvordan det er at arbejde med de små, eller børnene her. Og, Eleverne, ja, ikke? hvordan er det at arbejde med Jamen, det eleverne? går rigtig godt. De er super effektive i dag, så vi er faktisk snart færdige. Vi har pakket alle kød, vi har næsten snittet alle grøntsagerne, så vi er godt på vej. Det er fedt. Hvor er det egentlig, I får al jeres mad fra? Det er fra Hørsholm. Jeg køber alle mad på Hørsholm, fordi så bliver det leveret, og det er dejligt nemt. Det var godt. Yes. Har det lykkedes for dig andre år at arbejde så godt som andre? Altså, jeg vil faktisk sige, at tilnærmelsesvis så slår de faktisk jer fra sidste år. De er Okay. en lille smule mere snap, de her børn. Det var også skide godt. Okay, har det nogensinde så ikke lykkedes, at der var nogle børn, der var uduelige? Jeg vil sige, første gang jeg var med til festivalen, det var en lille smule op ad bakke, men det var heller ikke mig, der stod for det. Det var godt. Tak for interviewet. Jeg siger tak. Nu har det godt. Goddag.